Vandet, det kommer ind i centrum af tromlen hen. Der kommer det ind og bliver filtreret gennem ydersiden af tromlen her igennem en meget fin dug. Så kommer det i det øverste kar her. Der tager tyngdekraften og flytter det ind i diskfilteret, der står herover, hvor det bliver finfiltreret. Det ranker tilbage i den lave del af den store tank herover, og herfra tager pumperne det, og så flytter det videre. Den pump, den flytter det ind igennem defenderfilteret, hvor det bliver finfiltreret. Den pump, den flytter det op i biofilteret, hvor det bliver iltet, så fiskene kan bruge det til deres respiration. Og den sidste pump, den holder simpelthen niveauet i tanken, så vi er sikre på, at der ikke er nogen af kranene, der løber over. Sådan kommer det til at fungere i fremtiden. Ja,